Foot Champions med damer og herrer. Første Weekendliga playoff kamp, Foot Champions playoff kamp i FIFA 23 med damer og herrer. Kom så. Jamen lad os komme ind til det. Første kamp, vores første modstander i Foot Champions ting her. Det holdet her, det burde Haaland altså smadre. Men lad os se. Kæft, der er en bare fart på. Haaland. Haaland sted. Haaland. Haaland, mine damer og herrer, han er så bare varm. Han er afsted. Han løb bare lige igennem. Lille finesse langt. KB også kommer med. Yes. Så får han skud lige, tror jeg. Nej. Der er simpelthen bagud i første kamp. Så er det afsted, Haaland. Så gør han det altså til 2-1. 2-2 hedder det. Så er han altså i gang i Haaland. Nu tager vi altså ligesom af. Nu flækker vi det lort af. Stærk KDB. Til Haaland. Lille lop. Gør han det altså til 3-2. Haaland. Krammer altså lige en fan derude. De kysser måske. Nej. Vi styr på det. Lad os om. Jeg lader som om. Du kan ikke en skide. Ja, det er ikke egentlig bare godt spillet. Hvad sker der, seriøst? Så er det afsted, KDB. Haaland gør det altså til 4-3. Ind foran. Hey! It could have been killed. Åh, det er godt læst, hva'? Hvad siger I til det? Klart, godt klart. Hov. Godt klart. Og der gør han det altså med ydersiden. Dembélé! Det er et rigtig godt hold, det der. Det må man bare sige. Det er altså et rigtig godt hold. Haaland med saksespark! Simpelthen, mine damer og herrer. Haaland laver et saksesparksmål. Han hygger efter 4 minutter. Nej! Der er altså Haaland i den anden ende også. Sådan, Haaland. Han skyder lige på målmanden. Han skyder lige på Courtois, endda den bedste målmand i spillet. Og alligevel går den ind. En Kongo. Han gør det altså, en Kongo. Haaland kan også godt i assist-rollen. That's why he's the GOAT! Kom nu! Bam! Det gad han ikke se på mere. Alle de jubelscener med Haaland. Synes jeg flækker ham bare. Der er straffe. Yes, mand. Kom nu. Haaland. Kom nu. Okay, en blok var Kooli. Kaladu Kooli Bali destroys Aguero and Vardy. Jeg har sgu solgt ham, HK. Jeg synes, du selv han klarer sig i virkeligheden. And his name is John C. Sådan der. Og vi tager altså dobbelt. Kun 1-0 dog. Det var en udskab foran dåsen. Hvad har han? Mike Nang. Solid. Og han har Haaland. GG. Haaland. Hvad med det kom op, jo? Så. Haaland. Okay, er der uro i forsvaret? Umuligt, han har det navn. Er der uro? Hold nu kæft, Jan! Christian Schau Felix også, okay? En lille diamant. Ja. Ja, ses. Kom, vi er tilbage ud. Sui! Fornænden nok at skyde derfra. Et lille indlæg. Og en vanvidsredning, jo! Sådan, Mané! Lige før pausen, jo! Vigtige scener! Afsted! Vi
videre. KDB! Smadrende kassen jo. Kom nu! Vigtigt. KDB kommer også på tavlen. Boom! Holland! Smadrer den near post. Vi er simpelthen kvalget nu, mine damer og herrer. Vi har vundet 5 ud af 5, men vi går selvfølgelig efter at få nogle lækkerier ellers. Så lidt. Fint. Og fint. Ja, okay. Der gør han det. Nej! Så går Holland ind foran. Hvad? Holland! Gør det altså til 0. Og er det et rage quit vi er ude i? Er det et rage quit vi er ude i? Måske ikke alligevel. Det var det alligevel. Holy shit. Damn. Okay, mange gange. Okay. Åh. Oh. Simpelthen. Ja, okay. Spændende. Det er simpelthen flere ven. Det kunne vi i hvert fald ikke finde ud af at tage imod. Vi siger tak. Flink fyr. Et rebound mål. Det gør vi, men der er offside. Der er obstruction her. No way, dude. Der gør han det altså en Kungo. Så er der ikke flere uler i mosen, altså. Ved siden af. Øj. Indlæg. Green og hovedstødet fra Saliba. Nederste. Der gør vi det altså. Vi får et rage quit. Hvor varmt. Et lille indlæg. Saxe. Som vi rammer skævt. Som vi rammer meget, meget skævt. Okay. He's bloody missed him. What a prat. Vi green er loppet. Og vi rykker også keeper. Hvorfor for? Ej, jeg kan ikke tage det seriøst nogle gange, når man scorer på sådan noget der. Kom så. I'm fast as fuck, boy. Still fast as fuck, boy. Holland, simpelthen. Han leger lidt med C-ben. Den green er vi ellers. Hvad for skal den ellers være? Den er der. Den er der. Den er der inden, den hopper den. Simpelthen en Kungo. En Kungo, mine damer og herrer. Jeg forsener hans score. Jeg forsener virkelig hans score. Og det gør han også. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Så dårligt der. Ja da! Kom nu! Ja, han tager den. Det gør han ikke jo! Vi vinder bare alligevel! Nå, sidste kamp for 10-0. Kan vi gøre det? Det her hold må vi simpelthen ikke tabe til. Det må jeg bare sige. Så er jeg næsten ligeglad, hvor god han er. Godt nok. Jeg kan ikke det spil mere. Jeg kan ikke det spil her. Rødt kort! Ej, jeg kan ikke det spil her. Jeg kan ikke det spil her. Haaland, gør det! Kom nu, vi tror på det! Vi har stadig Haaland. Det er godt, det er ikke ham, der fik rødt kort i det mindste. Green! Haaland, Haaland, han er bare så varm! Afsted, min dreng. En Kungo! Nøj, et run! Og vi greener den simpelthen. Indlægget. Nå. Der er offside, er der ikke? Der er ikke offside! Haaland 4-1. Og vi vinder simpelthen, mine damer og herrer.
Simpelthen, det så sort ud, men der var altså lys forude. Og vi vinder altså 10 ud af 10 og går 10-0. I vores første Food Champions playoff her, altså lækkerier. Nå, er vi klar på rewards chat? Kan vi få nogle lækre, lækre basser her? Får simpelthen en 100k pakke. Pakke med sjældne spillere, er det en 50k pakke? Yes. Og så en mega pakke, er det virkelig det man får for 10-0? Det er jo vanvittigt, hvis det er det man får for 10-0. Det er simpelthen en 50k pakke, en 100k pakke og en mega pakke. Uh-huh. Det var worth it, the grind. Kom så EA. Hvad er det? Det er ikke et board i hvert fald. Det er det godt nok ikke. Det er simpelthen Sambo. Ej, Sambo. Du ser flot ud, men ikke flot nok til mit hold, det må jeg sige. Morata? Nej, okay. Nej, det er altså ikke lige noget, der er revolutionerende. Philips her, du rører sgu. Hvad siger EA til os nu her? Det er et board. Hvem er det? Er det Hazard? Det er det ikke. Det er Carrasco. Jeg ved ikke, han gik for 28k i hvert fald, da jeg havde ham på et tidspunkt. Så ikke dårligt, hvis han går for det eller mere måske. Jeg håber, at han går for måske mere. Ja, hvad går han for egentlig? Han går for 25k måske. Ja. Over 20 i hvert fald. Det er lækkert. Sidste 100k pakke her. Kom nu, EA. Det er en 100k pakke. Vi åbner en masse 100k pakker. Jeg tror ikke, at vi åbner nogen, der var tradable. Så vi åbner den her. Kom nu, EA, please. Hvad får vi? Vi får dog et board, men ikke en walkout. CM, De Jong. Vi får en walkout. De Jong walkout. Lækkerheden jo. Jeg troede ikke, det var walkout. Hvor er det lækkert. Vi får simpelthen walkout. Det var altså worth it. Jeg ved ikke, hvad han går for. Og jeg siger, at hvis det er over 50k, så er han glad mand. Så det er worth it. Det var i hvert fald worth it at gå full try hard. Det gjorde vi også. Hvor er det lækkert. Der er også en Konate. Jeg ved ikke, om han går for noget. 80k eller noget af den stil. Lækkerhed. Lækkert. Konate, hvad går han for? Paco, fint nok også. Ja, tusind mulig gange tak, fordi I har set med. Husk selvfølgelig at smide videoen et kæmpe like. Vi skal gerne se flere videoer i fremtiden. Det betyder ikke rigtig meget for mig i hvert fald. Vi er her back på grinden i FIFA 23 simpelthen. Vi har fået en rigtig god start. Vi har ikke brugt nogen points, og det flyver os bare derudad, så det er altså lækkert. Tusind mange tak, fordi I har set med. Som sagt, smid videoen et like. Vi skal gerne se flere videoer i fremtiden. Skriv i kommentaren, hvor meget går jeres hold for. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre. Ellers så tror jeg, at jeg har meget vundet. Se, spiller os ved. Okay.